Jeg arbejder jo med de her stofstykker. Det er utrolig effektivt. Og det træner dig også i at lære at mærke dig selv bedre. Simpelthen bare ved hele tiden at blive spurgt. Hvordan føles det lige nu? Hvor i kroppen kan du mærke noget? Og det er jo det, vi rigtig meget har brug for. Og kan finde ud af at mærke os selv. Men det her stofstykke kan for eksempel være, at det er din mor. Og i systemisk opstilling arbejder vi med dine relationer. Og de relationer, som er tættest på dig, er jo dem, der har skabt dig. Og dem, der har skabt den måde, du går ud i verden på. Så det kan være, at vi skal rydde lidt op der. Hvem ved?